Her i Korinth på Dalum Landbrugsskole er der over 100, der går og arbejder hver dag. Der er både køkken, værksted, maskiner, dyr og markarbejde, hvor der er risiko for fare. Derfor er denne video til for at gøre opmærksom på, hvilke faresituationer der er her på Landbrugsskolen. Video er en såkaldt APV, altså arbejdspladsvurdering. På en arbejdsplads, hvor man får meget rundt og arbejder, der er der stor fare, hvis man har jævne gulvflader, eventuelt huller i, hvor hvis vi i et uopmærksomt øjeblik, når man kommer gående, kan træde på kanten og ødelægge fodled og ben og alt sådan noget der, og vælte i hullerne, som man ellers får skade. Hvilket som er nogle ting, der kan være meget farlige, og som man også skal være særlig opmærksom på, bliver lavet, hvis der er huller rundt omkring i belægninger og underlag, hvor man går på. Ja, her har vi så et hul ned til fortanken, og det skal slet ikke være der. Du går her, og så ryger ned i det, så ryger du i gylden, og så kommer du ikke op igen. Så derfor skal det være dækket af med en plade, hvor så der er ikke nogen huller, som man kan ryge i på et ben eller noget i klemme. Her ved skyldehjulene, der er de ikke spændt fast, det vil sige, at vi kan risikere at falde ned over dig, og eventuelt sæve din fod af, hvis du får en skive ned over benet. Det, man skal gøre, det er, at man skal have den spændt fast, så de ikke kan vælte og ryge ned.